Det her, det er den helt nye flyver X520 med Vertical Takeoff. Og den her video, den kommer til at handle om, at man nu kommer rigtig godt i gang med lige netop den her flyver. Og lad os starte med at kigge på, hvad der egentlig er med i kassen, når man modtager den. Udover selve flyveren, som jeg lige sætter herover et kort øjeblik, så får du alt, hvad du skal bruge for at komme i gang. Du får sådan et par sider til vingerne, som også fungerer som de bagerste landingshjul. Du får et lille næsehjul. Stort næsehjul faktisk, et haleror, som mest fungerer som støttefod og ikke som ror. Du får en lille pose med ekstra propeller, hvis du skulle være uheldig at beskade den. Du får en lille manual, som er på engelsk. Så får du selvfølgelig et lithiumbatteri med masser af power til at drive de her to brushless motorer. En lader dertil, som passer i batteriet i den ene ende og i stikkontakt i den anden. Og så får du den her meget, meget lækre X8 sender. Det er så rigtig vigtigt med lækre sender, når man skal flyve modelflyver. Det dur bare ikke med små eller dårlige sender. Gode sender, det gør det meget, meget nemmere at flyve med modelflyver. Og lad os bare komme i gang. Jeg tænker, vi starter med at lade batteriet. En stikkontakt, det skal du altså selv have, og jeg har en lige her. Laderen passer ind i stikkontakten i den ene ende, sådan der. Og så kommer der lys i den. Den lyser op i den grønne diode, der hedder power. Når jeg tilslutter batteriets hvide stik ind i laderen, sådan der, så lyser den op i den røde diode, som hedder charge. Og så længe den røde diode lyser, så lader batteriet. Når den røde diode slukker igen, så er batteriet altså fuldt opladt. Og jeg lægger den lige her lidt over til siden. Og så tænker jeg, at vi samler flyveren. Det foregår ret nemt og hurtigt ved, at man lige klikker det hele sammen. Haleroret, det sætter man lige ned i bagenden af flyveren, sådan der, og skubber frem, og, til man kan høre, det siger klik, og den låser. Sådan der. Siderne til vingerne, dem kommer man på her i siderne, der sidder sådan et par låse tapper, og så trykker man simpelthen vingesiden ned over med landingshjulet pegende nedad. Sådan der, og så skal man lige have de her paler til at fange vingesiden. Der sidder sådan et par hvide paler herinde under, som man lige skal have til at fange ud igennem den røde vingeside, og så plejer jeg at tage en lille spidstang, for jeg har ikke så lange negle, og så kan man simpelthen lige låse de her hvide paler rundt omkring vingesiden. Sådan der. Og så lige tage den anden side også. På med vingesiden. Og så skal man lige have fisket de her hvide låsepaler ud igennem. Således her. Og skal man lige være der. Sådan der. Og så lige have dem låst en gang. Sådan der. Så kan flyveren stå. Og så kan man også lige montere næsehjulet herude i enden. Sådan der, det klikker lige i. Og nede i posen med de ekstra propeller ligger faktisk en lille skrue, man kan skrue i til at holde næsehjulet. Men jeg synes, at det er meget rart at kunne skille flyveren ad igen, så den er lidt nemmere at transportere. Så jeg monterer normalt ikke skruen i. Så er flyveren egentlig samlet og klar til at få batteriet monteret. Inden vi gør det, så tænker jeg lige, at vi løber senderen igennem. X520'eren er formet som en delta wing, og det betyder, at den ikke har haleror, men kun krængeror. Så den bruger krængerorene til både at krænge og lave højderor med. Og rorslagene foregår på den pind herover. Så her har du krængeror, så når du rykker pinden til venstre eller højre, så krænger flyveren enten til venstre eller højre. Og hvis du hiver pinden ned, så flyver flyveren opad, og når du hiver pinden fremad, så flyver flyveren nedad. Og det foregår ved, at de servomotorer, som ligger hernede under vingen, de bevæger de to ror. Så her er det nedad, her er det opad, og her er det flyv den her vej og flyv den her vej. Og faktisk er det den her vej og den her vej. Og det er måden, rorene fungerer på. Den har også et kunstigt haleror, hvor at man kan dreje flyveren på den her led. Og det foregår ved, at den ene motor trækker kraftigere end den anden. Det rorudslag i parentes ligger herovre i gassiden, og så har du så naturligvis gaspinden frem og tilbage, som er mere eller mindre fart. På senderen sidder der også et par andre knapper. Der sidder sådan en knap hernede, der hedder stick mode, som er hastighed. Der kan man simpelthen lave mere eller mindre rorudslag, hvis man skal være mere eller mindre akrobatisk med flyveren. Man kan lave 80-100%. Så sidder der en lille take-off knap, som aktiverer motorerne i et kort øjeblik. Så hvis man går på gassen inden, jamen så holder den gang i motorerne. Og så sidder der selvfølgelig pinden heroppe, som hedder V-mode, 6G-mode og 3D-mode. V-mode er drone-mode. Skråstrej vertical takeoff mode. Og det er jo det, der er meget unikt ved den her flyver, det er, at den kan lette og lande vertikalt, altså sådan her. Og det foregår, når pinden er i V-mode. Så når pinden er i V-mode, så flyver den her model flyver lidt mere som en drone. Den holder sig simpelthen stabiliseret i den her retning, nærmest som om, at der hang noget meget, meget tungt i halen.
Og så stabiliserer sig selv ved hjælp af roerne og med motorerne. Og så hænger den egentlig her, man kan dreje den i den her retning rundt om sig selv, og man kan styre højden op og ned. Og så kan man gøre det, at man letter og flyver op i den højde, man gerne vil have, og så kan man flytte kontakten ned, og så retter flyveren ud, og så er man altså klar til at flyve den her modelflyver, som om det var en rigtig Delta Wing. I 3D-mode, der er der altså fuld kontrol over flyveren, så der flyver den her modelflyver som et rigtigt jægerfly, så du får ingen hjælp. Til gengæld, hvis du er ny begynder, så hold den op i 6G-mode, for der er en gyro indbygget i den her X520, og det fungerer altså på den måde, at hvis man laver et krængudslag på senderen, og flyveren krænger til den ene side, og man slipper, så retter flyveren helt automatisk op, og det gør den både op og ned, og kræng til højre og venstre. Og det fungerer rigtig, rigtig godt. Det minder mest om at køre en bil op i luften, for når du slipper rettet på en bil, så retter den automatisk op og kører lige ud. Hvorimod, hvis du holder knappen i 3D-mode, laver et brugerudslag, så flyveren krænger og slipper, jamen så holder flyveren altså den position, som et rigtigt jægerfly vil gøre. Så for nye piloter, så hold den op i 6G-mode, for så bliver det altså noget nemmere at flyve. Når du engang har fået helt styr på 6G-mode og føler dig rigtig modig, jamen så skal du føle dig fri til at flippe den i 3D-mode. Men det kræver altså, at man har en rigtig god pilot gennem den i sig, for det her, det er noget vildt flyver. Så blev batteriet færdigt med at lade, og vi er klar til at få lidt liv i grad. Jeg starter lige med at sætte flyveren lidt til side, for vi skal have nogle batterier den her sender. X8-senderen bruger 6 stykker dobbelt-A-batterier, og det er uhyre vigtigt, at man sørger for at montere gode dobbelt-A-batterier. Altså en god kvalitet. Jeg er stor fan af de her GP Super, men for mig går både Duracell og Energizer også helt fint. Jeg monterer batterierne i bunden, sådan der. Så er vi klar til at få batteriet en tur i flyveren, og monteringen af batteriet foregår således. Af med batterilugen, så skal det lille røde stik vippet godt bagud, så monterer jeg batteriet med stikket pegende fremad, sådan der, og skubber det godt op på plads. Så monterer jeg de to røde stik sammen, og flyveren spiller en lille melodi, og der er en blå diode hernede, der begynder at blinke. Så får jeg stikket lagt pænt på plads, og lukker ned til batteriet med den her lille batterilue, og sørg for, at den siger godt klik, så den ingen steder kan falde. Så tænder jeg for senderen, og det gør jeg ved at køre on-off-kontakten op i toppen, sådan der. Kører gaspinden helt i top og tilbage helt i bund, sådan der. Så lyser dioden på senderen konstant, og det samme gør den på flyveren. For at få liv i motorerne, så skal man igennem en lille startprocedure, så man ikke ved et uheld kommer til at sætte gas på motoren og få snittet sine fingre i stykker. Og det foregår på den måde, at man kører kontakten her op i V-mode. Og så er der to måder at starte motorerne på. Enten at køre venstre styrepind ned i venstre hjørne og højre styrepind ned i højre hjørne, altså helt ned og væk fra hinanden. Så starter motorerne et kort øjeblik. Hvis man ikke sætter gas på, så slukker det igen. Man kan også holde take-off-knappen inde i 3 sekunder, så starter motoren også et kort øjeblik, og slukker igen, hvis man ikke sætter gas på. Lad os prøve. Gaspinden helt i bund. Sådan der, og så trykker jeg på take-off-knappen i 3 sekunder. 1, 2, 3. Starter motorerne. Og hvis jeg ikke kører gaspinden i top, så slukker de automatisk igen. Lad os prøve den startprocedure, jeg er størst fan af. Ned med begge pinde og ud i hver hjørne. Sådan der. Jeg synes, det er nemmere, men du skal selvfølgelig vælge den måde at starte flyveren på, som du synes bedst om. Lad os prøve, om vi kan få den i luften. Aktiver motor. Så flyveren hænger her, og så kan man faktisk styre den i alle retninger. Hurtigt. Og flyver faktisk som en ganske, ganske udmærket drone. Og det er så her, det handler om at komme godt op og finde den højde, man vil flyve i, og så flippe kontakten hernede. Ja, det kan naturligvis ikke flyve herindenfor. Sådan der. Så, nu tror jeg også, du er ved at være klædt rigtig godt på til at komme ud og flyve med den her X520 flyver. Så rigtig god fornøjelse.